Vidste du, at du nemt og hurtigt kan opdele din skærm i op til 4 vinduer? Det ser vi nærmere på i dagens tips og tricks. Som eksempel vil jeg have mit Word-dokument over ved siden af mit Excel-ark. Det gør jeg ved at trække Word-dokumentet over i højre side af skærmen. Nu bliver dokumentet automatisk tilpasset halvdelen af skærmen, samtidig med at jeg kan vælge, hvad der skal være på den anden halvdel. Vi havde fået samme resultat, hvis jeg havde trukket vinduet over i venstre side af skærmen. Det er også muligt at bruge piltasterne til at dele skærmen op. Hvis jeg trykker Windows-knappen i bund og trykker på højre piltast, så placeres Word-dokumentet i højre side. Vi har også muligheden for at få dokumentet til at kunne at fylde en fjerdedel af skærmen. Det gør vi ved at igen holde Windows-knappen i bund og trykke på pil op. Det gælder selvfølgelig også, hvis du trykker på pil ned. Jeg foreslår, at du prøver at lege med det selv og se, hvordan du bedst optimerer din skærmplads, når du arbejder i flere forskellige programmer.